Oh, fuck det. Hej og velkommen til... Horror Map. Ja, sammen med os og vores helt nye kanal. Vi håber, du kan lide det. Og skriv i comment, hvis der er nogle ting, du godt vil spille mere, eller se os spille. For eksempel nye spil. Så vi prøver at se, om vi kan finde ud af at få de spil. Lækker den! Hvorfor dør jeg ikke? No explanation for that. Nå. Lad os komme i gang. Og der er lidt lag lige nu, på grund af at han er i gang med at downloade noget til os. Er det? Ja. Fuck! Der er en død mand! Der ligger en død mand! Held for at røre ham. Hvorfor bevæger han sig? Læg ham! Hvad? Hey dude, hvad er det her? Hey dude, se! Nej! Du står og slår på ham. Nå, ja. Undskyld, vi bør så... Eller jeg bør så... Nå, ja. Behøver det ikke undskyld for, siger det bare på alles vegne. Det er naturligt. Ja, men hvad var det? Hvad var det? Dør. Der er som... Hvad fuck? Der er et hul! Jo. Dude! Eller vi kan smadre det! Tror jeg, nej. Hvorfor skal du også bare... Nå. Misforstår jeg alt, du var. Hvad er det galt med dig? Nå ja. Men det var så den første video på vores nye kanal. Vi har oprettet noget tidligere i dag. Vi tænkte, om vi skulle lave video. Og det kunne være lige så godt nu, hvor man har fået en ny kanal. Så kan man lige så godt starte ud med en video. Så ja, så velkommen til vores kanal. Vi vil lave gennemvideoer, ikke vlogs på nogen måde. Nej, okay, godt så. Heller ikke unboxing, snarere måske i fremtiden. Måske men, hvis vi får nogle donates, så vil vi måske begynde på det. Men hold da kæft! Det... scheisse! Hvad? Du skal ikke kigge ud af det vindue, det er ondt. Der kommer et landdyr op. Jeg kan ikke se det! Ej, du vil det hele! Godt, jeg skal bare se video bagefter. Ja. Hey, hvad ødelag? Men hvis lad være med at hate. Hold da kæft! Ja, og vi kommer måske sandsynligvis også til at livestream senere hen. Eller måske kun mig, jeg ved ikke om Pepper gør det. Hold på lige komme her ind i det første rum. Ja, det kan være, jeg gør det. På serverfundet. Hov, den forsvandt bare. Jeg skal dig først. Gå nu væk. Du ved. Dit hoved stikker igennem. Scheisse! Hvad? Lad nu mig gå først. Jeg vil have forskrækkelse, så jeg skyder et buksen. Der er stadig lag. Undskyld for laggen. The fuck? Shit. Læg den! Ja. Og så ved du udtales mit navn. Shaq, ikke Jack. Det udtales... Dude! Hvor? Nå, du er her. Dude, jeg så lige noget, som ingen burde se. Men hvorfor kan du ikke forrest? Det er dig, der optager. Eller ikke. Pepper, prøv lige at smadre det der. Prøv at smadre. Den er på vores hoveder. Au! Det kan godt smadre af. Spis den der. Hvor har du fået pistol fra? Fandt den. Lille hacker. Hey, det vil jeg ikke høre her. Lys lige, så jeg kan se noget. Jamen, du kan jo ikke se min. Hvor er den?
Undskyld her, men hvor fanden kom du fra? Ja, vi har ikke nogen... Sådan er nogen... Jeg sløttede, undskyld. Vi har ikke sådan rigtig nogen faste dage, hvor vi lægger videoer op eller noget. Jeg fandt skolen. Hey, vent, jeg har fået det! Ja, der er ikke rigtig nogen dage, hvor vi streamer faste og sådan noget nu. Som sagt, vi lige begyndt. Jeg tror bare, vi skal tage det stille jo. Og spille med mad. Nej. Ja, jeg tror bare, vi skal tage det stille og roligt. Starte lidt langsomt ud. Videoen gang imellem. Fuck! Hvis folk kan lide det, så laver vi der mere, selvfølgelig. Ingen tvivl om det. Held. Og så Nej, laver jeg vi nåede ikke at få shotgunnen. Jeg fik den! Nej! Det er det, der skete. Og det er sådan, at det er mig, der skal have shotgunnen. Fuck! Du vil godt lige dræbe den her. Fuck, den skade lidt. Vent! Undskyld, fordi jeg hopper sådan rundt. Hvad fuck? Okay, jeg kan godt lide, at jeg... Oh my god. Jeg laver det shot. Dude, hvor er du? Der er du. Hold da kæft. Der er pigge dernede. Fordi jeg er så dum, vil jeg nu tjekke, om de er rigtige. Dude, jeg kan ikke prøve mig ikke om at alene. Jeg ved ikke, om Ej, hvor er det klamt. Prøv lige at komme ned igen. Hey, kan du egentlig se deres liv og sådan noget lyse op? Nej. Det kan jeg nemlig, og derfor har jeg ødelagt spillet. Undskyld, at vi er så amatører. Så store amatører, men vi er jo lige begyndt. Vi er ikke noget ordentligt grafik, og det... Vi er altså seriøst gerne undskyld for, på grund af, at det var mig, der lige... Jeg kom til at sætte det hele på plads. Jeg tror i hvert fald, jeg kan de flere sætningsspil. Og der var du. Kom. Vi bruger OBS. Dude, prøv lige at se. Dude, lad være med at rush. Nej, lad være med at gå frem. Kan du se den der ting op i luften med den klamme mund? Hvad for en klamme mund? Bag os. Her, deroppe. Kan du lige se den der? Men... Ej, den rører jeg ikke. Det vil i min shotgun gerne. Elmer. Nej, dude. Sygt. Fuck ja. Er det bacon eller pølse i den? Zombie. Jeg hopper rundt. Og det Har bedste du er, noget dårligt net? Mig? Ja, Nej! Det er dig, der er dårligt net. det kan godt være. Shit. Ups. 2 sekunder. Hvad fuck? Det var bare med shotgun armor. Nice. Chandler. Hvor er det der klamt? Varmle! Lort! Jeg sætter bare lige lidt brightness til, så de også skal se noget. Og ja, I kan komme med forslag til nye spil, vi skal spille. Det er ikke lige alverdens spil, vi er. Okay, nu lyder det som om vi er færdige, men det er ikke lige alverdens penge, vi gider at bruge penge på, eller har penge til det, eller noget. For eksempel GTA 5, det er vi usikre på. Vi ved ikke engang, om det er noget. Det skal jeg nok spille med jer, hvis det er det. For jeg får det, når det kommer ud. Som han sagde. Han får den nok. Fuck, der var en flue. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal købe det til, men jeg skal købe det til PS4. Prøv at kigge her. Det er lige heroppe. Jeg kan ikke se det. Nå, der. Nice. Godt spottet. Der kommer helt sikkert en jobscare. Nej, vent på mig. Hallo, dude. Du venter. Hvad var det? Det var mig. Jeg så en hånd foran min skærm. Altså, tror jeg. Jeg skal nok få den åbnet. Nå, det virkede ikke. Jeg tror, vi har nogle problemer lige nu. Og ja. Fuck. Og ja, hvis og kun hvis I spørger, så vi kan få nogle flere viewers, eller... I må meget gerne dele og ses venner og sådan noget.
Ja, og hvis det er, så må I gerne sige, hvis I skal tale engelsk, for eksempel. Eller få os til at øve. Ej, hvor var den der klampe lang. Hvad synes I om den her intro-video? Vi har ikke rigtig lavet noget, det eneste vi har sådan aftalt, det er hvornår. Fuck, hvor er det klamt, der bare spawner sådan en fucker hernede. Hey, det er måske en lille chip, jeg har sådan en add-on, eller hvad det hedder, som gør, at jeg kan se deres navneskilt og liv og sådan noget. Hej. Det er måske sådan lidt cheapy. Men jo, hvorfor tager vi egentlig ikke skade af dem? Det er egentlig... Nå. Ja, for eksempel sådan noget som det. Skal vi sætte det på, og... Sådan noget, hvor det bliver meget svært for os. I må også meget gerne få slå horror maps og sådan noget. Ja, så spiller vi dem højt. Højst sandsynligt. Ja. Det er gået helt op. Hvad? Nej, det er venligt. Jeg er lige hernede og smadrer nogle fuckers. Okay, jeg ved, hvor vi skal gå ind for at komme videre. Det er jeg allerede, jeg er helt om på. Nej, det er et andet sted. Nej, ikke det. Lige her, pas på den der sugdims. Jeg kan ikke skyde den, jeg er ikke flere skud. Kom, gå op på i dem her. Ja, det kunne jeg også godt gøre. Hvorfor skyd? Jeg er stadig lidt skud her. Du, hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Det vil jeg ikke, men der er en, der sidder derinde. Og der forsvandt han. Hvad fuck? Hvad fuck? Jamen, den der blev ved med at åbne og lukke. Kom. Hov. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Der er du. Hvad var det for en lyd? Jeg kan ikke høre noget. Kan du høre noget? Jeg kan slet ikke høre noget. Hvad er det der for en dims? Jeg vil rigtig gerne stikke den der ind. Lys. Nej, Shotgun. Ud nu. Er der mere, vi skal lukke? Nej, godt spot. Ja, så er der vel ikke så meget mere. Lige her nu. Ah! Fuck, jeg Shit. Nå, det er det første monster, jeg ikke så rigtig kan se. Den sprøjter med klam blod. Dude, der kommer flere. Du dræber dem. Hej. Hvor er du? Jeg ved ikke. Ikke noget flæberi på første dag. Okay, jeg må være vild. Se til, hvis vi skal skære ned på Banor. Vi skal rigtig meget ind på Banor. Men så er der flere børn, jeg vil se. Ja. Og nej, vi vil ikke være lige så arrogante som PewDiePie, som aldrig svarer på nogen YouTube-kommentarer. Ja, det skal vi prøve. For så godt vi nu kan, medmindre det er sådan nogle spørgsmål, så... Nogle dumme spørgsmål. Ja, som for eksempel, hvad var jeg i? Altså, det er ikke lige noget, I behøver at vide. Nej, godt så. Ja, godt. Så har I forstået det. Oh my god, jeg vil gerne derhen. Oh my god, ham der ligger bare lige der og hygger sig. Som du plejer at sige. Hey dude, vi skal lige ned. Jeg skal lige vise dig noget. Hey, vent, hvad er der her? Der er læk. Og et monster! X. Og så er døren åben hernede. Hvad? Og nu står jeg i luften. Hvad for en dør åben? Dude. Den der dør med koden. Og okay, imens skal vi lige lade noget kørende af. Okay, ja. Hvor gammel er I? 12 bliver lige om lidt 13. Nej, du skal slå den. Ellers så dør du, slå den. Au. Jeg er 15, bliver snart 16. Hvad? Er du det? Nå, jeg tror du var 13. Jeg føler mig meget fornærmet. Nej, men det, jeg troede bare, at... Jeg troede bare, du havde sagt et eller andet med det. Nå, YOLO.
Ja, jeg har været 12 lige om 4 dage, for vi optager denne video. Jeg ved ikke, om den kommer ud samme dag, som bliver optaget. Det er en arena heroppe, så jeg tror gerne lige, at jeg vil tilbage. Jeg kan se masser af... Hvor er det, dude? Jeg lægger helt vildt meget lige nu. Altså, bare lige nu, eller har du hele tiden gjort det? Lige nu. Så vent lige, prøv lige at lade load. Det klassiske. Kom her og kig. Dø. Der var armor batteri. Har zombie. Aha. Hvorfor? Og nej, vi svarer ikke på dumme spørgsmål og idiotiske spørgsmål. Nej, ja. Kan vi spille med jer? Ikke lige her til at starte med, så skal vi først have Skype og... Hey, det er endnu en grund til, at jeg kan bruge min backup Skype. Så kan jeg få wheelerne, selvom vi... Hey, take key! Der står noget i venstre hjørne, hvad vi skal. Jeg har lige fundet en nøgle. Hold mod. Nej. Du får mig til at lyde så dum og så noobet og alt muligt. Det ender jo også chok. Hvad? Det er en tank, Dude, jeg har fundet en tank, den er mere end 1000 liv. Vi taler altså ikke om Left 4 Dead. Som vi muligvis også vil overveje at købe. Jeg har det. Jeg gider ikke. Jeg tog en så YOLO. Ja, vi kan ikke godt lide at spille horror maps, men hvis det er noget I kan lide, så kan det godt være at vi lige gør det. Five Nights at Freddy's. Nej, jeg er bangbuks. Så. Og ham der den anden dem, som der, han synes ikke det er særligt. Jeg synes ikke det er sjovt. Oh my. Find first aid. Nej, okay, shotgun. Find. The generator still needs more fuel. Det er den her, dude. Vi er nødt til at finde sådan nogle fuel cans. Det er den her. Vi havde en. Ja, det ved jeg godt. Det var en, jeg fandt sammen med nøglen. Hvad var det? Hvad er det her nu? Nå ja, det kan godt være, at denne video bliver rimelig lang. Sorry for det, men vi er aldrig eller jeg har i hvert fald aldrig spillet det her før. Og for først, we don't care, hvor langt vi... Det måske kan man godt lige skippe det, hvis den var sådan 2-3 timer, for det der egentlig. Men sådan 40 til en time minutter siden, det synes jeg er rimelig tilpas video, fordi så når jeg for eksempel så Let's Play, nu nævner jeg bare lige en YouTuber, PewDiePie. Markiplier. Ja, og for eksempel så når de laver så når de laver for eksempel episoder, så sidder jeg nogle gange helt spændt og venter på den anden, og jeg næsten ikke laver andet og keder mig resten af dagen og så lort. Og det synes jeg ikke, I skal opleve så meget. Så, okay, der kommer sådan en lille crabber eller noget. Det synes jeg ikke, I skal opleve så meget her på kanalen. Så jeg synes bare, I skal have det bedst mulige som overhovedet. Det bedste som overhovedet muligt. Og ja, vi er noobs. Noobs. Hov, fandt du ud af noget der? Så kan I sidde og rage over. Nej, I havde manglet fuel can, mand. Den var jo lige der. For helvede, hvorfor ser du den ikke? Og så rage I så godt. Hey, jeg fandt en. Dude. Jeg fandt en rød dims, men det var, jeg tror ikke det nej, der er endnu en slags tank. Det vidste jeg ikke. Og der var en person, der faldt ned. Ej, hvor hyggeligt. Ja, det var lige dude. Hver mand klarer sig selv. Dude, hvor er du? Ja. Jeg er kørende af. Hvor var man nødt til? Ja. Eller ikke kørende af. What the fuck? Ja. Og ja, han jeg tror, jeg har fundet næste sted, dude. Nej, du har jeg. For jo, det har jeg. Ja. For jeg har også lige fundet fuel can. Hvad?
Jeg har også lige fundet en fuel can. Ja, så har vi dem alle sammen. Nej! Hjælp mig! Hvor var det så uhyggeligt? Dude, jeg vil gerne tilbage, jeg mener det. Jeg kan ikke vende tilbage. Nå. Der fandt jeg vist lige en genvej. Hallo, dude. Kan jeg ikke TP? Jo, 2 sekunder. Nej, du skal sgu ikke klippe. Hvad snakker jeg om? Der. TP. Kan jeg ikke TP? Shit, nej. Hvor er du henne? Hvordan ser det ud? Altså... Jeg er lige det der... misforstået. Hej. Ja, Kom. fuck endelig. Jeg ved ikke, hvor jeg er, for jeg lægger. Jeg ved, der er en enemy der, så fuck! Bare gå op ad trapperne. Dude! Men lige hvor trapper der. Der. Op ad den her trappe. Ind Ah, gennem. dude! Fuck, det greb lige fat i mig. Ej, jeg vil have det der foto, mand. Dang it. Det er hvad? New it. Og I kan stille, som sagt, spørgsmål på noget, så laver vi måske Asmis og Skype, ja. Who knows? Who care? Who want it? Ja, Og... Skynd dig hen. Skynd dig. Dude, med Hamachi, kan man så ikke også lave Minecraft-server? Jo. Godt, så kan det også være, at vi laver en Minecraft-serie. Kan være, og det vil ikke, skal ikke være noget vi skal. Vi bestemmer selv. Men ja. Selvfølgelig Så med forslag, det er ikke altid vi tager dem, hvis nu vi ikke har penge, eller ikke gider, eller... men det er ikke på grund af at vi ikke gider at lytte til jer. Det er fordi vi ikke har nok penge til det. Wow, der er mange monstre. Okay, jeg skulle lige ned for in-game sound. Nå, ja. Det vil jeg sige. Det kan også være, der kommer noget Roblox op. Ej, men det Roblox. er ikke sikkert, for det er ikke særlig fedt. Roblox, vi snakker om. Jeg mente Robocraft. Der er en bil her, og så er der box, og der så... er 20 zombier, der står oven i Skynd dig. Jeg kan jo ikke, jeg er stok. Ja, der er biler. Jeg er her nu. Vi skal dræbe den. There's too many monsters. Vi har klaret det. Ja, vi gjorde det. Thanks for playing. Det var rigtig godt med. Se så... Ja... Så vi vil bare sige rigtig mange tak for, at I så med i den her horror video. Der kommer sikkert mange flere i fremtiden. Så vi ses indtil da. Hej.